Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. There's a thin blue line, fighting back the crime, protecting me and you. We're the barricade of blue. There's a thin blue line. There's a thin blue line. Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Her i dag, der skal vi spille noget mere GTA 5 LSPD FR. Det er episode 36, og i dag, der skal vi køre altså som reaktionspatrulje i vores nye opgraderede og opdaterede version af Toyota Prado'en, lavet af Manu. Og vi skal altså også ud og køre i uniformen her med pelsesuniformer, samt er det vist også hans vest. Jeg har veste fra både Lyng, Isaac, Manu og Pelse, så jeg kan altså ikke huske, hvilke af hvis. Det må I lige bære over med. Men jeg ved, at vi skal altså også bruge Pelses M10, som snart bliver udskiftet i dansk politi. Men lad os komme over og se på vores nyopgraderede Prado. Som I kan se allerede her, som i fronten, der kan I se, der er kommet en lille... Jeg tror faktisk, det er en lydboks. Vi er faktisk ikke helt sikre på, hvad det egentlig er, men vi går ud fra, at det er deres lydboks og speaker. Udover det, så er der kommet en lille skærm ind i bilen, og en lille håndholdt radio, og så har vi fået fjernet de 85 grader til 90 grader, sådan så den går altså helt op i, ja, straight, når man åbner, hvad hedder det, vores bagagerum. Og udover det, så har vi fjernet de bagerste blink, de sad hernede i bunden, men de er kommet op og sidde i den korrekte højde. Så lad os... kom på patrulje i vores Toyota Prado og se, hvad vi kan få af opgaver i dag. Og vi spiller med den nyeste version af LSPD FR og en helt ny opdateret modliste, som er i min beskrivelse, som altid. Den vil altid være up to date, når der er, jeg lægger noget nyt ind. Den her gang så var den noget langsom om at komme ud, men vi har fået den opdateret til den nyeste version. Så alle de mods og plugins, de er med i den nye modliste opdatering. Men lad os køre ud af den her havnekaj her, sådan så vi ikke lige er her. Det er sgu ikke det fedeste sted at patruljere. Men det er altså virkelig godt lavet af Manu. Altså det synes jeg, opdateringen, den er virkelig, virkelig fed. Og så har jeg lige udskiftet nummerpladen med den korrekte nummerplade. Kan vi komme ud? Sådan der. Men vores opgave er jo at sikre vores yderligere tryghed end vores normale beredskab, fordi vi har lidt tungere våben og har lidt længerevarende uddannelse med våben og håndtering af farlige gerningsmænd. Hvor at det kræver en lidt anden ekspertise end den, som man normalt får, når man går på politiskolen. Så det er derfor, at vi er også ude for at vise, at nu er der ikke nogen, der skal lave nogle numre, fordi ellers så får de altså en reaktionspatrulje på komedien. Men den er altså virkelig, virkelig fed, vores patruljebil. Det kan man godt takke hatten af for. Så vi kigger og undersøger alle mulige forhold, og vi tager ikke sådan trafikstop. Vi foretager dem ikke. Med mindre at det er simpelthen er til gene og fare for alle andre, så tager vi dem, fordi det er jo også en politiopgave. Men vores primære opgave, det er altså overhovedet beskæftigelse af borgernes sikkerhed. Romeo 1193. Det modtaget vi lige nærheden. Vi tager på den. Romeo 1193 skift. Så vi har fået en person, der går rundt nøgen. Lyder meget lækkert. Og han skulle være meget, meget aggressiv. Okay. Så det er det, vi kører frem til nu her. Fra en taxachauffør, der ikke kunne køre, til en person, der er nøgen. Det er altså, hvor vi prioriterer. De begge to er til gene for den øvrige trafik i hvert fald. Og han løber der. Sundsmelding, Romeo 1193. Og så vi har kontakt, og vi undersøger
Okay, manden løber nøgen rundt. Ja, det kan vi da godt se. Ah, halvnøgen. Og nu falder han. Okay. Jamen altså, fedt nok. Ej, ja. Hvad, Du er helt okay? Prisoners Romeo 1193 timer kendte en ambulance kørsel 1. Og det er på motorvejen vestgående Romeo 1193 skift. Ja, det går ikke så godt det her. Super. Du får lige øjnene på, ikke også? Vi finder lige ud af, hvad der overhovedet er hal i det her. Hvorfor er han også nøgen? Det giver jo ikke mening. Så vi får lige bakket vores Romeo-bil tilbage, sådan så vi ikke blokerer trafikken. Men vi sikrer altså også hans sikkerhed. Romeo 1193, vi har fået i gang med, han kollapsede foran os, ambulancen fremme, og at de kører ind til observation. I må gerne sende en almen patrulje til Romeo 1193 skift. Det var en mindre opgave fra vores side af, så vi fortsætter altså bare videre på patrulje. Coming back clear and valid, no warrant. Godt. Så vi fortsætter altså bare videre på vores patrulje. Det var noget af en mærkelig opgave det her, med en mand der løber halvnøgen rundt. Okay. En person der er stukket af fra stedet. Ingen yderligere information omkring om personerne er bevæbnet eller lignende. Den der var en farlig situation. Så har vi lige en snak med ham. Det er ham til højre. Det var noget farligt, den der. Den tror jeg ikke, at vi kan se bort fra, at han var tæt på at påkøre en personbil. Så vi venter bare til, der bliver grønt. Ej, for lige sådan noget som med ind der. Får vi lige min kollega til at køre først. Du kan ikke bare bremse op. Godt. Jeg tager lige en snak med ham. Ej, det var godt nok en farlig kørsel. Hvorfor kørte du sådan der? Det var sindssygt. Jeg kører altså sådan, okay, så skal du i hvert fald have din kørekort lektionspenge tilbage igen, ikke også? Har du, er du ejeren af køretøjet? Okay. Har du fundet noget at drikke i dag? Okay. Vi tager lige en alkotest, ikke også? Det er altså mega farligt, det du har gang i der. Det går da ikke. Godt. Kør forsigtigt. Ikke også? Det er en kraftig advarsel. Ikke? Lad være med at køre sådan der. Det kan jo skabe en farlig situation for rigtig, rigtig mange, der er en kørsel der. Jeg kunne godt vælge at sigte ham, men det virkede som om, at han var nogenlunde up to date, da man først tog fat i ham. Men nu må vi se, om vi kommer til at snakke med ham igen. Og igen, det er meget den her situationsvurdering. Skal vi bruge tid på sigte ham? Eller er der noget yderligere, også fordi vi kører som reaktionspatrulje, så har vi altså lidt de andre ting at tage os til. Så det er jo ikke, ja, det hele. Okay. Meldning Romeo 1193. Det er modtaget, farlig eftersættelse. Vi deltager Romeo 1193. Så vi sætter kursen til nogle kollegaer, der har brug for assistance til en farlig eftersættelse, de har haft gang i nede ved havnekajen. Og det er altså, hvor det er gået voldsomt for sig i hvert fald til, at de mener, at de er eventuelt farlige gerningsmænd. Så vi sætter altså kursen og kører med.
Og så må vi se, om vi kan være med til at bringe de her gerningsmænd til standsning og stilles dem til ansvar for deres forbrydelser. Og pas på. Så vi skynder os derned og hjælper vores kollegaer og håber på det bedste udfald af opgaven her. Skal vi til højre? SMF Romeo 1193, vi er lige landet i krydset til havnekajen, og er de fortsat på havnekajen, Romeo 1193 skift. Okay, de er faktisk der. Og de er på den modsatte side. Nå, han kører faktisk modsat. Okay, fedt, I kommer bræsende den vej. Vi vender lige om, og så prøver vi lige at få fat i ham. Pas på, pas på. Ned på jorden. Ned på jorden, kom. Kom, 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 kom. Ned. Ned på jorden. Ned på jorden. Så er det ned. Nej, nej, nej. Kom. Melding 1 anhold, Romeo 1193. Kom. Godt så. Vi får lige visiteret dig en gang. Meget hurtigt. Og lige for at sikre, at du ikke har noget i lommerne i de der boxershorts der. Okay, du har våben på dig. Smart. Godt. Okay, hvad laver I der? Skal vi se, om vi lige kan få den der væk herfra. Vi kan jo ikke rigtig få fejl. Ja, vi får bakket den der væk. Hold nu op, mand. Og så får vi den placeret lige midten i stedet for her. Det er jo ikke normalt, at vi har så store køretøj at gøre. Først melding, Romeo 1193. SOS, vi har placeret køretøjet ved den nærliggende mulige sted at placere den lige op imellem vejbanerne. Romeo 1193. Jeg ved ellers ikke, hvor vi ellers skulle fortælle den er placeret. Altså, der er jo ikke lige frem, der er lige en resteplads, som den kan være ved. Så vi sætter lige vores egen patruljevogn her, og så får vi lige kørt en visitering igennem, eller en, hvad hedder det, ansagning af køretøjet igennem. Og vi skal lige have handsker på, det er meget vigtigt, at vi lige får dem på. Skimsøger vi lige køretøjet for eventuelt våben. Nu har vedkommende altså bevist, at der er våben i... Altså fundet våben på personen, så må der altså også være våben i bilen, og det er der så også peberspray, kniv og noget narkotika. Så ja, det viser, at der var også noget der. SOS melding, Romeo 1193, vi forlader stedet, og alt roligt, Romeo 1193. Så vi fortsætter altså videre på patrulje. Og nu bliver den bil der, eller lastbil, den bliver altså sendt tilbage igen til den retmæssige ejer. Og det vil sige, at de skal altså selv fjerne den inden for 24 timer, når den er så stor. Vi har ikke lige nogle køretøjer, der kan komme og hjælpe med at bugsere den væk. All units in the area, please respond to a car fire. Received several calls of a vehicle completely engulfed in flames and black smoke. Okay. I'll have fire en route shortly. Melding Romeo 1193. Det virker mærkeligt. Melding om bilbrand, men en person bliver grebet af vilddyr. Den giver vi lige på Romeo 1193.
Så vi kører altså ud på den her opgave. Den virker altså meget mærkelig. Den to forskellige ting. Det kan være, at der er blevet oplyst mærkelige ting imens, at vi ikke ved det i telefonen til vagtcentralen. Okay. Okay. Vi skal lige have fat i dyrekontrollen og noget. Det er en ulv. Det er smaling, Romeo 1193 skift. Romeo 1193, vi er kontakt med dyret, plus anmelder. I må gerne rekvarere dyreværnet, Romeo 1193. Ja, det er godt nok ikke en opgave nogenlunde for os i hvert fald. Dyreværnet må gerne komme frem. Eller også skal vi selv gøre det i hvert fald. Hvad gør vi med sådan et dyr her? Coming back clear and valid. No warrants. Den virker meget fredelig, så der er ikke rigtig noget for os at gøre. Det kan man jo tydeligt se. Prisøgsmelding Romeo 1193 skift. Romeo 1193. Det er vilde dyr, forlader stedet lige så stille, og der er ikke noget ved den. Den hænger bare ud herude. Så vi er forladt stadig igen. Romeo 1193 skift. Så der er altså ikke noget, vi kan gøre. Det... Ja. Vi har i hvert fald underrettet dyreværnet om, at de skal komme ud og kigge på det. Og så er det dem, der skal tage beslutningen, hvis de kan finde den. Det er ikke så meget os i hvert fald. Vi kan ikke gøre så meget ved det. Okay. James Bennett. Har vi ikke haft ham før i systemet? Okay, efterlyst. Okay, konspirationsteorier. Spændende. Førsmelding Romeo 1193. Jeg mindes, at vi har haft kontakt med dem spændes før. Vi sætter kursen Romeo 1193. Og det er til højre. Han skulle være meget uforudsigelig. Han skulle i hvert fald ikke kunne lide myndighederne, så nu må vi se, hvad han... Hvilket humør han er i dag? Venstre. Kan du lige... Sørg for, at vi kommer med. Og det er til højre, og så skal vi lige se, om vi kan finde ham. Vi holder et par meter fra huset. Sådan så han ikke lægger mærke til, at... Så han ikke lægger mærke til, at vi faktisk er på vej. Lad os tage forholdsreglerne, drenge. Kom så. Politi! Op med hænderne! Kom! Op med hænderne! Kom så! Vi har kontakt med James Bennett, og han er holdt med Romeo 1193. Godt, du anholdt James, ikke også? Du skal en tur med os, og du tager stille og roligt. Grunden til, at vi dukker op sådan her, det er fordi, at du er kendt for noget vold, og du er kendt for nogle konspirationsteorier, ikke også? Det er derfor, du skal en tur med os. Kom så. Prinsessmelding Romeo 1193. Romeo 1193, I må gerne rekvirere en transport til en hold på adressen ude ved sydvestgående retning Amarillo Vista. Romeo 1193, skift. Så får vi lige sikret sig, at du ikke har noget ulovligt på dig, ikke også? Du havde intet ulovligt på dig? Okay, du har ikke lyst til at komme i fængsel, men vi skal lige visitere dig, når du er i vores varetægt, ikke også? Godt. Du har en revolver. Okay, godt du ikke pegede med os. Eller med den på os. Det ville da være
Det er forfærdeligt. Kan du ikke lige sætte dig en gang der? Tusind tak, fordi du har set med på den her video her. Hvis det er, du kunne lide den, smid like, subscribe til kanalen, skriv en kommentar ned under. Hvis det er, at du kunne lide vores nye, opgraderede og nye version af Toyota Prado'en, smid det lige en kommentar ned under, hvad I synes om den. Og et like og subscribe til kanalen og del det med dine venner. Og så håber jeg, at vi ses til næste episode af LSPD FR.